Holy f***ing s***, det er et stort vandfald. Jeg ved ikke, hvor højt det er præcis, men jeg tror, det er omkring 24 meter. Yeah! Hello, guys! This is the future. This is the future. Godmorgen, motherfucker. Ja. Det er en stor dag i dag. Ja, det der skal der gå drengerøv i den. Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til endnu en sindssyg video. I dag der går det helt amok, fordi vi skal slå vores egen rekord. Vi skal hoppe fra et bæst af et vandfald, der hedder El Encanto. Den charmerende. Den charmerende betyder det. Og det er kraftedeme charmerende, det kan jeg godt sige, når man ser det tæt på. I dag, der skal vi ikke bare hoppe der alene. Vi har nemlig taget nogle venner med. Vi skal hoppe sammen med nogen, der hedder DD Squad, som laver noget sindssygt content på YouTube også. I kan lige prøve at se et kort klip af det her. Udover det, skal vi måske også mødes med manden over dem alle. Adrenaline Addiction. Jeg må indrømme, jeg er lidt fanboy. Det er mit idol, så at møde ham og få lov at hoppe med ham, det er en drøm, der går i opfyldelse. Jeg tror, det bliver en vanvittig dag. Det bliver spændende. Vi har faktisk allerede været der én gang før. I kan lige hurtigt få lov at se, hvordan det gik. Så alle sammen, så er vi på vej til El Encanto. El Encanto. Det ligger lige dernede af trappen. Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. Holy f***ing s***, det er et stort vandfald. I dag der starter vi med et benspring. Bare lige for at se, hvor hårdt impactet er. Fordi jeg har haft et brækket ben, så jeg skal lige se, hvor hårdt slaget kommer til at være på mit ben. Men det er altså også bare perfekt til det. Det går lodret ned. Jeg ved ikke, hvor højt det er præcis, men jeg tror, det er omkring 24 meter. Det er f***ing godt. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg er også en smule nervøs, må jeg indrømme. Og forresten, skal I f***ing subscribe nu. Og f***ing like den video her. Hvad har I gang i? Hvorfor ser I så langt i video, hvis I ikke har gjort det? Crazy me, crazy me. Holy f***ing s***, bro. 24 meter. Let's go. You are living poison in my veins. Put the needle in me so that I feel free. Vi fik kun hoppet på benene, fordi vi havde slet ikke træning nok på daværende tidspunkt til at skulle lave tricks op for 24 meter. Fordi hvis man fucker op, så er man altså færdig. Jeg tror, det bliver en vanvittig dag. Forhåbentlig ender vi ikke på et hospital. Det bliver fucking godt! Det bliver fucking godt! I dag er det også sidste dag med Poyo, fordi vi har fundet et dejligt hjem til Poyo, hvor ja, han kan få lov at lave kyllingeting resten af livet. Tror jeg, det er på tide, den kylling her får et mere normalt kyllingeliv, fordi der har fandme været smæk på. Den er også blevet så tam, det er helt vildt. Den er så tam, det er et kæledyr lige nu. I dag der skal vi også sige farvel til William, som vi har rejst med her det sidste stykke tid. I'm going back to San Jose. Hvis I gerne vil se Williams videoer, så skal I være velkommen til at komme ind og tjekke hans kanal ud. Vi har smidt et link til det nede i beskrivelsen. Vi ses, bye, William. Bye. See you tomorrow, hopefully. Yeah. Ciao! Show you far! Papi! Papi! Si me regalan ayuda. Så er det sgu bare os tre, Kasper. Ja, det er så. Kasper, Poyo og Lille D. Poyo kan godt lide aircondition. Han er tosset med det. Jeg bor daily. Jeg bor daily. Vi ses i videoen. I'm here with DD Squad. Yeah. And the man Chase here. What up, guys? I made it. I brought some nudes. Oh, you gonna eat it raw? No. Feed it to your cheek. You can probably smell you guys and know that you're his fathers. Så står vi på toppen af vandfaldet her. Det bliver sindssygt, det gør. Jeg kommer til at køre en Barani ind, tror jeg. Og så overvejer jeg en double back efterfølgende. Vi får se. I'm gonna do the flip cap out. Okay. You're crazy. Sorry, yeah. What tricks are you thinking about? Well, I'd like to do a backflip to start, then a double backflip, and I want to try a backflip
full out, which I've never done, but I don't know. Tog første hop, 24 meter, Barani inde, det var f***ing sindssygt, det var. Jeg overvejer at køre double back, men det er også fuldstændig vanvittigt at gøre på den højde her. Jeg tror lige, jeg hopper som den sidste, og bare lige ser deres hop. Alright, Steven, you ready? 4, 3, 2, 1. Sick. And an extra spin in the bottom. Yeah, yeah baby! Yeah. Are you gonna do the double back? I think so. If I can see you do it, I'm gonna do it as well. Double back? Yeah. Alright. I wanna pull out, but I feel like I'm scared of the, like a little bit of a gap to do the spin too. Yeah. 3, 2, 1! Fucking var det sindssygt det der, mand. Dub back Barani ind, 24 meter. Puh, det var fuldstændig sindssygt at lave den dub back der. Jeg kom bare til at logge ind i min rotation, fordi jeg troede, jeg var tættere på vandet, end hvad jeg egentlig var. Så jeg fuckede lidt op. Det var ikke så godt. Nu skal vi alle sammen hoppe på benene. Og Kasper, han skal have sit første hop heroppe. Det bliver ikke fedt. Boyo, how do you feel about that? Exactly what I thought. Jeg skubber virkelig nogle grænser. Dumt nøjeren, det her. How's that? I mean, everybody's gotta go to the right a little, so I don't go to the left. Yeah. I'm gonna go like that. I'm maximum here for lige nu. Det er sådan, dude. 3, 2, 1. Kasper! Held og lykke. Du skal, fuck mig. Du skal nok klare det. Bare spænd igen. Land på benene. Ikke ryggen, tak. Oh. Okay. Oh man. 3, 2, 1. Let's go, Kasper. Var det sjovt? Ja, det var fucking grineren. Guys want some caveman melon? That's how we do it in Costa Rica. That's how we do it. We had some sick jumps today. That was awesome. You were really awesome. Thank you for contacting us. Yeah, really nice. Thanks for jumping. It was awesome. It's so nice finally to jump with you. Hell yeah, dude. Thank you. Yeah. We were out here, El Encanto, Costa Rica. I've been to this waterfall once before, but we're back at it again, and it's such a sick spot. Yeah, it is. And we all threw down today. I did a new trick, my what first was ever. It? Like, it was supposed to be a backflip back full out, but it was like a little funky. But it landed on my feet, so I'm happy. Awesome jumping. Yes, dude. Yes. Have fun. I'll see you in Denmark someday. Altså, hvad er det for en tilfælde? Sidder vi her og bestiller burger, og så falder vi i snak med den her dame her, så har de sgu fået på jer nu. Ja, det var nemmere, end vi havde regnet med. Det var meget nemmere, end vi havde regnet med. Boyo, this is your new mama. This is his little box. He's okay. Yes, good. Okay, yes. I call him. His new name is Felipe. Felipe. Goodbye, Boyo. Hello, Felipe. Oh, by the way, fucking stor burger, du har fået det der. Den hedder Big Burger. Yeah. I love it. It was nice to meet you. Yeah, nice to meet you. Nice to meet Don't you. Don't worry about him. You're gonna take good care of him, we know. Yeah. Bye bye, Boyo. Oh.
childhood dreams. It's how it used to be. When we were kings and queens in our childhood dreams. Hvor lyder det dumt? Det var meget nemt. Så kommer man af med en kylling. Ja. Jeg håber han, jeg håber han hygger sig, og han savner sine ægte fædre. Men det var også på tide, at vi sådan, at vi gav ham væk. Jeg gjorde noget ved det. Vi kan ikke få en rejse med en kylling. Nej, det kan vi ikke i bus og sådan noget der. Ja, det er fucking skidt over alle i bilen, og på os, og i sengene, og der er lort over alt. Der er noget af et oprydningsarbejde i den der bil der. Men det har været en vanvittig dag, og hvis I ikke allerede har gjort det, så tryk dig for helvede på den der subscribe-knappen og like videoen. Vi har brug for jeres støtte, hvis vi skal have det der kanal op at køre. Tusind tak, fordi I så med. Det har været en fornøjelse. Vi ses i den næste. Hej. Yeah.